hovedstæder støder sammen her i parken. Byens hold, FC København, møder Stockholms stolthed Djurgården. Velkommen til en kølig septemberaften med et opgør, et UEFA Cup-opgør, der meget vel kan blive yderst hit. Mens FCK er nøjagtigt 10 år gammel disse dage, ja, så er Djurgården godt 100 år ældre. Men vi har set på dagens Djurgården-hold i den fordoms svenske mesterklub. Med en gennemsnitsalder på 24,5 år er det et meget ungt mandskab, FC København i aften tager imod. Derfor har FC København selv sagt også mere international erfaring. De har många rutinerade spelare som har spelat mycket landskamper, mycket internationell fotboll. Till skillnad mot oss så har vi ett ungt lag med duktiga fotbollsspelare, men inte alls samma rutin. Til trods for Djurgårdens unge gennemsnitsalder ligger de i øjeblikket på en anden plads i Allsvenskan kun et enkelt point efter topholdet Malmö FF. Men man behøver heller ikke være rutineret for at tro på succes. Vi kan slå dem, det känns som det faktiskt. Vi har ett bra lag och vi har vi är inne i ett bra stim, vi vinner mycket matcher och sånt, så det känns som att vi kan göra det. Djurgårdens store profiler er Johan Elmander, som blev lejet hos hollandske Feyenoord i sommer, og Kim Källström, som har signeret for 8 scoringer i Allsvenskan i denne sæson. Rutin är viktigt, men för våran del så jobbar vi på sikt och det är inte hela världen om vi skulle åka ur UEFA-cupen redan nu, eftersom vi har ett ungt lag som på framtiden kan bli mycket bra. Djurgården er kendt for at have samme offensive spillestil, som Morten Olsen også har indført på det danske landshold. Men det er ikke nødvendigvis opskriften mod FCK. Och framförallt att vi gör en bra match här, att vi känner att vi kan matcha ett sånt bra lag som FC Köpenhamn. Jag brukar inte tippa resultat, men jag hoppas att vi vinner kanske. Ja, Djurgården håber selvfølgelig, at de vinder, og FCK håber, de vinder. Men vi kan fortælle, at Brøndby har jo spillet i Sofia lidt tidligere på aftenen. Begyndte den kamp. Den er i de aller sidste sekunder, tror jeg nok, lige i øjeblikket. Og Brøndby er bagud 4-1. Brøndby kom bagud 1-0 allerede efter 5 minutters spil. FCKs rutinerede anfører Christian Lønstrup kan blive en af nøglespillerne måske i aften. Vi talte med ham for lidt siden for at høre, hvordan aftens kamp skal takles. Christian, hvordan har Hans Bakke sagt, at I skal spille mod Djurgården i aften? Jamen, vi har set et tv af Djurgården, og vi har fået nogle indikationer, der går på, at de offensivt er gode, men rent defensivt er det lidt tunge bagved. Så der skal slås nogle bold ned bag deres forsvar til vores angriber i dag. Er det angrebsspillet, I især skal fokusere på? Ja, vi fokuserer på det hele generelt, men det kan godt blive udslagsgivende i dag, at vi får vores angrebsspil til at fungere, og det må vi jo så håbe. Hvad er ønskeresultat for dig i aften? Altså, vi skal helst vinde den her kamp, og hvis vi så kan prøve at holde nullet nede bagved, så vil det være et ønskeresultat, men om det bliver 2-0, 3-0 eller 2-1, det er lidt underordnet. Og mens vi venter på, at aftens kamp går i gang, skal vi lige se, hvordan FCK overhovedet var sig ad med at kvalificere sig til UEFA Cupen. I kvalifikationen mødte københavnerne Tbilisi fra Georgien. Ja, de kommer herude i overlap ude på højre kanten og eneste gang, og har fået god plads i et par situationer. Jana Schia fyrer af det fremragende skud. Han kan altså noget, denne her lille tyksak her, og han bringer Lokomotivo Tbilisi sensationelt, så jeg vil næsten sige, i spidsen. Her kommer Tony Jønsson, det er god mulighed. Det georgiske forsvar, så er der altså udlignet. Hjørnespark fra Lønstrup netop til. Det må være en indøvende detalje. Hjørnesparket fra Christian Lønstrup lige ind i panden på Thomas Røhl. Det her er godt FC København-spil. Anton Elius finder Tony Jønsson med masser af plads til skud. Tony Jønsson brager den op i nettaget. Der er spillet 9 minutter af anden halvleg. FC København er foran med 3-1. Og så har jeg fået bekræftet, at Brøndby tabte 4-1 i Sofia. Kampen er forbi. Vi skal over til vores kommentatorer, Dennis Ritter og Peter Rødbæk. Det er Claus, så jeg kan så i øvrigt supplere med, at det er 7. gang i aften. Så 7. gang, at vi har et dansk-svensk klubmøde i Europa Cup sammenhæng, altså over 2 kampe, hvis vi ser bort fra Toto Cup sammenhæng. Og det er faktisk danskerne, der fører statistikken. Kun 1 gang er det svenske hold kommet videre, og det er så i øvrigt næsten på datoen 20 år siden. Lyngby var det dengang, der tabte til
Brage. Men det er alt sammen historie. Nu gælder det nutid. Toppen af dansk fodbold mod toppen af svensk. Men Peter, det er også en dyst mellem to forskellige måder at spille fodbold på, kan man vel sige. Ja, jeg tror, at vi i aften skal forvente, at Djurgården fortrinsvis vil spille på kontra. Det vil sige, at omstille spillet meget hurtigt, hvorimod FCK må belave sig på at skulle have bolden mere. Det helt store spørgsmål er, hvor godt og hvor klogt de gør det. Og det er selvfølgelig noget af det, som vi formentlig meget hurtigt får svar på, når vi kommer i gang med denne her kamp, som tager kick-off kl. 20:10. Som vi kan se på billederne her, så er der ganske godt fremmøde i parken, og der er en helt fantastisk stemning. Noget af det, der kendetegner det her stadion. Selvom der hverken er helt eller halvt fyldt, så er der altså stemning og meget højt støjniveau. Der er specielt mange tilrejsende fra Stockholm og andre steder i Sverige. Djurgården-tilhængerne, der står nede og sidder nede ved den gamle hovedtribune her i parken bag ved det ene mål. Der har været gættet på i størrelsesorden 15-20.000 mennesker, og det er nok ikke helt ved siden af her, hvor vi har de to hold på vej på banen så småt. Og altså fra FC Københavns vedkommende med anfører Christian Lønstrup forrest. Og det ser festligt ud, hvidt og blåt her i parken. Her er han, Christian Lønstrup, der i øvrigt spiller sin Europacup-kamp nummer 26 i aften. Internationale kamp nummer 26, og det gør jo også ham på sin vis til en slags nøglespiller med den rutine og den internationale erfaring, det normalt er garant for. Og lad os lige tage et kig på de 11 først, som FC København-træner Hans Bakke har valgt. Sådan her ser det ud. Det er simpelthen ikke fordi, der er de store overraskelser i det store kryds ud fra nummer 10 og 12. Zuma er tilbage, og han danner angrebsduo sammen med Todi Jønsson. Og så højrebackpladsen i øvrigt midlertidigt til låns hos nummer 4, Bo Svensson, som også er tilbage efter karantæne. Det betyder, at midterforsvaret består af Boris Simkovic og Martin Albrechtsen. Djurgårdens hold, altså et af de mest talentfulde og mest interessante skandinaviske hold overhovedet i øjeblikket. Der er to store profiler. Der er faktisk tre. Nummer 10, Andreas Johansson. Nummer 16, Kim Källström. Og nummer 25, helt fremme, Johan Elmander. Tre store talenter på et hold, der spiller 4-3-3, som det fremgår af grafikken her. Det er altså samme formation, som vi også har været inde på tidligere, som vi kender fra Morten Olsens danske landshold. Her er dommer, han er fra Slovenien. Slovensk dommertrio. Han hedder Drago Koš som en. Vi har også udvalgt et par af profilerne i aften. En af dem, vi håber på, bliver en profil i hvert fald. Zuma, der er tilbage efter 2 karantænedage hos FC København. Ham har svenskerne meget stor respekt for. Og det har de også for Erik Mykland her, som vel i øjeblikket spiller det bedste, han har spillet overhovedet for københavnerne. Mykland bliver meget vigtig i aften. Og det samme gælder Martin Albrechtsen, som bliver vigtig først og fremmest på grund af sin hurtighed. Han spiller nemlig direkte over for manden her. Den mest omtalte fodboldspiller i Sverige, Johan Elmander, 21 år, lynhurtig og udlejet fra Feyenoord i øvrigt. Kim Källström her, et andet stortalent, 20 år, debutant for nylig på det svenske EM-hold. Han skal binde det hele sammen på den svenske midtbane, sammen med Stefan Rehn her, som er den direkte modsætning. Han er nemlig halvgammel, 36 år på søndag. Stefan Rehn, svensk landsholdslegende. Han var med, da Sverige fik VM-bronze i 1994. Han har også spillet for Everton i den engelske Premier League. Men er altså stadigvæk fysisk på toppen. Her træner Hans Bakke og assistenttræner Carsten V. Jensen. Bakke, der i øvrigt møder sin gamle ven i aften. Djurgården-træner Søren Åkeby har tidligere fungeret som assistent for Hans Bakke i AIK Stockholm, og de taler sammen jævnligt flere gange om ugen. Ejer vist også, så vidt jeg er orienteret, et par heste sammen. De er rigtig gode venner, de to. Peter Nielsen, som også får en nøglerolle i aften. Og i det hele taget er der noget, der tyder på, at det er den centrale midtbane, altså Erik Mykland, Peter Nielsen, og så hos svenskerne Kim Källström, Stefan Rehn. Det er der, det helt store slag skal slås i en kamp som den her. Det er jo to forskellige spilsystemer, selvom de ikke altid fortæller en hel masse. Så har svenskerne i hvert fald proklameret, at de spiller 4-3-3 og med 3 mand centralt på midten. Og derfor er FCK nødt til, som sædvanligt, at sideforskyde med deres 4 mand på midten. Det siges at være Djurgårdens store svaghed, at de altså så gerne vil buse frem, og at de har forcen helt klart i det offensive spil. Og når de møder hold, som er i stand til at rigtig for alvor presse deres 4-baklinje, ja, så skulle de altså være sårbare. Blandt andet så tog det kun Malmö FF
45 minutter for nylig i august måned og score 4 mål mod Djurgårdens forsvar. Og det kan altså ramme fuldstændig sammen for dem. Men hovedreglen er, at det gør det ikke. De lukker faktisk ikke særlig mange mål ind. Og de ligger altså på andenpladsen i øjeblikket i Allsvenskan. Og er i den grad med i guldkampen. De er 4 point efter Malmö FF. Det vi nok mest i starten vil se, det er, at begge hold lige prøver hinanden af. Og det vil sige, at allerede nu har vi fået signal om, at man sender lidt højere og lange bolde afsted. Det betyder sådan oversat, at der er stadigvæk 11 spillere bag bolden. En lille smule forsigtig start. Andreas Isaksson her, Djurgårdens målmand. Han er 2 meter høj. Og så er han jo et tredje målmand på det svenske landshold. Han var også med ved VM i sommer i Japan og Korea. Mykland i luften. Christian Lønstrup tilbage til Boris Sivkovic. Frem mod Todi Jönsson. Thomas Røhl. Han er stadigvæk Thomas Røhl. Og det er herude på kanterne, svenskerne er lidt sårbare. Specielt de 2 backs har vi fået at vide, og måske specielt manden, der spiller over for Thomas Røhl, nemlig nummer 18, Niklas Rask. Han skulle være et svagt punkt på Djurgårdens hold. Han har store problemer defensivt. Og det er noget af det, som Thomas Røhl skal forsøge at udnytte. Og måske en af nøglerne til at få lukket op for Djurgården. Det er Stefan Rehn. Michael Dorsin, venstrebacken. Boboa. Og netop de 2 her, Bo Svensson og Boboa, de kommer også til at tage deres dueller formentlig. Samuel Boboa er meget livlig, utrolig driblestærk og hurtig spiller, så Bo Svensson skal passe meget på. Et fremragende oplæg til en af Johan Elmanders scoringer i weekenden for Djurgården. Samuel Boboa. Todi Jönsson. Jeg kan sige, at i international fodbold er der 4 ting, der i hvert fald er vigtigt. Det er, at modstanderne ikke får scoret, når man spiller på hjemmebane i den første kamp. Og at man selvfølgelig undgår opspilsfejl, lave fejl, selv får scoret mål. Men i selve spillet mener jeg faktisk, der har været en kraftig tendens til i flere år, at man skal være hurtig omstillingsspiller, man skal være dygtig på dødbolde. Her er omstillingsspil. Hvis det går hurtigt nok og effektivt nok, så er det farligt. Todi Jönsson ind i feltet. Zuma. Det bliver lige en kende for langt og for højt indlægget. Bo Svensson til Zuma. Peter Nielsen presses af Andreas Johansson. Thomas Røhl står og kalder på den over i venstre side. Masser af plads. Han skulle faktisk have haft den her. Og så kommer en af de her lange bolde frem mod Johan Elmander. Det spiller de også meget på, specielt hvis deres midtbanefolk ikke rigtig kan få fat. Så kører det meget med lange bolde op i hovedet på Johan Elmander, som så hætter tilbage, enten ud på kanterne eller tilbage til Andreas Johansson, som meget gerne søger med frem, nummer 10. Svensson. Samuel Boboa møder ham. Sivkovic. Altså en kolossal lydkulisse, de spiller i, selvom der ikke er formentlig mere end halvfølelse i parken. Og det skyldes ikke mindst de svenske tilhængere. En lækker teknik fra Zuma. Jeg talte med ham i går, Sibusiso Zuma. Han er svært ved at lægge skjul på. Han er meget, meget motiveret og frisk mentalt efter at have været væk i 2 kampe. Der appelleres for offsides. Det bliver der ikke fløjtet for. Altså vi kan sige, at et angreb, som det er startet her fra Djurgårdens side, det er jo spil helt uden risiko. En lang bold frem, som man samler retur på, og så leger man spillet højt på returbolden.
Sjælstrøm. De spiller meget hidsig og direkte. Den store udfordring for FCK bliver, når de har bolden så meget, og prøver at køre bolden hurtigt rundt, når de spiller etableret. Hvis ikke de kører den hurtigt rundt, så bliver det meget svært at bryde igen over for en målmand og 10 markspillere. Og de må formentlig forberede sig på at blive stresset over store dele af banen, og de spiller jo egentlig mod et hold, som ikke rigtig minder om noget, de er vant til fra SAS-ligaen. Jo, der bliver så flere og flere hold, der prøver. Brøndby prøver, AGF prøver blandt andet at spille på den måde, så jeg synes, det er positivt, at man har forskellige spillesystemer i Superligaen. Men en anden meget, meget stor forskel på de her hold, det er jo den internationale rutine og erfaring i det hele taget. For hvis man kigger lidt på startformationerne her, ja, så har Djurgården blandt de 11 startende, altså 6 mand, som er 21 år eller yngre. Og til sammenligning, det der har FC København ikke en eneste på 21 eller yngre. Yngste mand, det er Rune Petersen, målmand, som er 22. Og det er altså nogle tal, som siger lidt. Hurtigt taget frispark til Zuma. Ikke rigtig nogen i feltet, nu kommer Tode Jønsson derind. Og så vi FCK prøve en hurtig omstilling. Det er så den her gang via et hurtigt igangsat frispark. Men det er faktisk vigtigt, at man prøver i de situationer at køre igennem, fordi modstanders forsvar ikke står etableret, som det hedder. Og så kommer de store folk med frem fra midterforsvaret. Sivkovic, Bo Svensson inde i feltet. Thomas Røhl, der scorede på hovedstød sidst. FC København spillede internationalt. Det er Sivkovic. En detalje, man skal prøve at se ved hjørnespark, det er, at flere og flere hold, i hvert fald internationalt, sparker bolden blødt ind foran. Og det betyder, at den ikke er så let at ekspedere væk. Og dermed giver den ikke så gode kontramuligheder, hvis det skal blive. Thomas Roba, Esteren til Christian Lønstrup. Christian Lønstrup forsøger at ramme Zuma. Stefan Rehn til højre bak. Rask. Han er en stor spiller i svensk fodbold, Stefan Rehn. Så spillede blandt andet i Everton, og også med IFK Göteborg, da de var rigtig gode. Og senest i Lausanne. 44 landskampe. Christian Lønstrup. Sjælstrøm op mod Vovoa. Den skal Sivkovic først på. I en situation som den her, der er FCK målmand og 5 markspillere bag bolden, og foran dem står 11 mand fra det andet hold. Derfor er de nødt til at spille bolden lidt hurtigere rundt, ellers så bliver det svært at score. Der er mulighed for en hurtig overgang. Tode Jønsson, han er offside. Zuma bænket og fløjtet. Ideen, tanken er fint nok. Det er absolut en af de måder, der skal prøves at bryde igennem på.
Det er lige et glimt af vores taktiske kamera, som altså er placeret helt op under taget her i parken. Og der kan man også gå ind på vores hjemmeside, dr.dk/sporten, og følge kampen fra det her taktiske kamera og se det hele lidt fra oven. Lønstrup. Noget at løbe på for Zuma. Og vi kan jo se, at FCK så meget prøver af, ligesom de nu normalt gør, når de er foran eller på lige kampe, og prøve modstanderens bagrum af, det vil sige rummet mellem målmand og firkæden. Og det er jo ikke mindst derfor, tror jeg, at valget er faldet på Zuma og Tony Jønsson i dag, fordi det er de to hurtigste angriber, der man prøver at udnytte den hurtighed, de har. Skudforsøg, som Rune Petersen tager sig af. Uden problemer i øvrigt, Rune Petersen her, 22 år, som altså erstatter over en længere periode i øjeblikket FC Københavns svenske målmand Magnus Kihlstedt. Det har han gjort med jævne mellemrum. Han har også erstattet tidligere FC København målmænd og gjort det godt ved hver eneste lejlighed. Meget pålidelig reservekeeper. Det her, det er godt og kvikt Djurgården-spil. Stefanidis, der var ved at komme igen. Heldigvis forudseende forsvarsspil for Martin Albrechtsen. De er altså livsfarlige, de to kantspillere. Vovora på venstre og Stefanidis på højre. De sidste 2 kampe, de har spillet i Allsvenskan, der har de været meget afgørende. Det her er også godt. Lønstrup, Zuma med plads. Bo Svensson skal holde presset nu. Der kommer ikke kvalitet overhovedet i Bo Svenssons indlæg. Det er han selv klar over, men i den position kunne han med fordel have bragt bolden tilbage til stolpen. Svensson på en lidt uvant plads i dag, altså på højre bak. Han plejer at danne duo inde i midterforsvaret med Martin Albrechtsen. Det er et problem for dem, FC København, med den højre bak-position, fordi alle andre positioner har de rent faktisk 2, der kan gå ind og spille den. Men på højre bak har de ikke rigtig nogen naturlig erstatning. Og så har de kørt lidt på omgang mellem Thomas Røll, Boris Sivkovic og nu altså Bo Svensson. Det er en position, hvor man vel godt kunne overveje at søge noget erstatning. Der er noget backup for Antonelius. Og Peter Nielsen. Der skal Bo Svensson komme nu. Det venter de på her. Han får et frispark. Samuel Vovora. Og det var faktisk helt åbent i FC Københavns højre side her. Bo Svensson blev stående tilbage. Det er jo en del af FCK's spil, at den måde, man spiller på midtbanen, når man har bolden, er meget ofte, at Røll går ind i banen, og i hvert fald Lønstrup går ind i banen, og dermed skal på plads til overlap fra baks. Sjælstrøm mod Stefanidis. Brudt. Erik Mykland. De holde tempoet igen. Lønstrup. Men igen mangler Svensson. Og den videre opbakning ude i højre side. Og helt tomt. Og det begrænser altså spilmulighederne. Det begrænser pladsen. Det her er godt til gengæld. Thomas Røll over for Niklas Rask. Bare udfordrer ind i feltet. Sådan Thomas. Mykland. Svensson. Forsøger at ramme Lønstrup. Ryddet op af Djurgården. Anfører Markus Karlsson. Her overligger Thomas Røll. Og det bliver en udmærket aflevering. Røll med skud, og den er på overliggeren. Der kommer den. Nej. Det er verdens største chance, det her. Nej, han har måske også vinket offside. Det tror jeg, han er. Zuma. Hvis vi nu er meget venlige, så må vi sige, at det er fordi, han ikke har spillet de sidste par runder i Superligaen. Det er godt skud det her fra Thomas Røll. Der skal træning til at sparke den over.
Prøv at se her, han har ikke noget tilløb overhovedet. Den kommer altså med kort aftræk. Og det er sort uheld, det her. Og her, hvor vi kan samle op efter et kvarterspil, som vi har rundet. Altså kampens helt ubetinget største chance til FC København. Thomas Røhl på overliggeren. Og Zuma på nærmest overnaturlig vis over mål. Men det er et godt signal at få bragt ind i kampen nu, fordi indtil den situation, vi lige har set, har der ikke været chance til nogen hold. Men han er også over Zuma. I dagvis formentlig. Djurgården frispark i lidt halvfarlig position. Og så folk, der kan sparke direkte på mål herfra. Kim Källström som den bedste af dem, og det er også ham, der står ved bolden. Han er faktisk holdets topscorer, Kim Källström her, til trods for, at han spiller defensiv midtbaneposition. Det er godt skud. Rune Petersen har heldigvis fat om, der stod ikke i stolpen også. Men slipper godt fra det. Det er et giftigt spark. Det er godt sparket, og den er ikke bare velplaceret, den er også hård. Og Rune Petersen ser den først i sidste øjeblik. Scoret 8 mål for Djurgården i Allsvenskan, Kim Källström, og det er han altså topscorer på. Første svenske hjørnespark. Roboa. Michael Dorsin. Vi kunne se, det hjørnespark her blev sparket lidt hårdere ind, og bolden kommer lidt længere væk, og det åbner faktisk mulighed for FCK kontra. Thomas Roba. Todi Jönsson. Thomas Røhl også med. Han er lige akkurat noget inde i offside, og Zuma var også offside formentlig. Det, jeg synes, der er værd at bide mærke i, det er faktisk Albrechtsens hurtige viderespil i bagerste kæde, der i det hele taget giver mulighed for et angreb i den her situation. Hvis han vælger at stå og jogge på bolden, så får de ikke angrebet. Præcis derfor skal bolden spilles hurtigt rundt i bagerste kæde. Så var den i øvrigt ikke klokkeklar, den offside. Vi lige kunne se på gentagelsen. Nykland. Ja, kommer Andreas Johansson. Skal vi altså passe på det her. Hurtigt spil. Roboa. Källström. Den lægger han igen. Johansson. Og Stefanidis. Det er altså små stemmer hjemmefra det svenske publikum. Det er utrolig god opbakning, de har Djurgården her i København. Helt fantastisk faktisk. Todi Jönsson. Og den er holdt ind. Lønstrup kan stikke den videre til Zuma. Roboa ligger herude, og det kommer altså hurtigt frem af banen. Hurtigt med 4-5 mand fremme. Roboa udfordrer. Källström igen. Niklas Rask ind mod Elmander. Ja, han er dømt for hånd på bolden. Og så må det gerne gå lidt stærkt. Og så er svenskerne på plads. Lønstrup første gang. Flot sparket. Ja, godt sparket det her. Christian Lønstrup. Resolut. Men igen kan vi se, at da svenskerne står etableret, spiller man en høj bold frem og satser på returbolden. Den falder ned til Lønstrup, som vi kan se her.
falder ned til Lønstrup. Den sparker flot første gang. Det minder faktisk lidt om den situation, Peter Møller scorede på mod Farum for nylig. Også med højre ben. Sådan en bold, der dumper ned, og så skud første gang. Går der Urmas Roba. Uden for billedet så har Hans Bakke sendt 3 mand til opvarmning. Carsten Fredgaard, Peter Møller og svenske Jørgen Pettersson. Allerede efter 20 minutter altså. Jeg tror mere, det er sådan en på vej mod vinterrutine, for at de en gang imellem skal op og røre sig. Den her er flot fra Samuel Vovoa, der får han altså sat Bo Svensson noget så grundigt af. Tordi Jønsson igen. Ingen i højre side overhovedet. Nu søger han selv derud, Jønsson. Det er godt gennembrud. Elmander. Stoppes af Sivkovic. Ja, det er en dejlig, livlig fodboldkamp, det her. Der er kommet gang i den. Der er spillet altså 21 minutter. Stefan Rehn. Niklas Rask. Røhl går lidt halvhjertet ind i denne her duel med Kim Sjælstrøm, og så bliver det altså svenskeren, der vinder. Stefan Rehn, der står oppe i midtercirklen og samler alt op. Han er klart reguleringsspiller på svenskernes hold. Han løber ikke mange meter. Han fylder også 36 på søndag. Situationen for 40, hvor Tordi Jønsson var ved at komme igennem over for Michael Dorsin. Der er altså en albu med i spillet her. Ja, men det er torsdag aften, og det betyder det internationalt. Det er godt halvvejs altså i første halvleg. På en livlig og godt spillet fodboldkamp. En stor målchance til FC København. Thomas Røhl på overliggeren efter et kvarter. Carsten Fredgaard, en af de 3 spillere, som altså er sendt til opvarmning. Fredgaard, der blev matchvinder i søndagskamp mod AB. Altså, jeg tror ikke, vi skal lægge mere i det, end at de bare holder sig lidt varme derude. Og mit tip, det er, at om 3-4-5 minutter, så sætter de sig ned igen. Nielsen til Lønstrup. Så kommer han listende frem, Bo Svensson, men igen er det altså noget sent. Den timing, han gerne skal have ind, det er, at han skal løbe i rum, som det hedder. Han skal løbe ind i bolden, når den kommer. Men han er så langt fra i sit start, i sit udgangspunkt, at det sikkert er aktuelt. Men det virker, synes jeg, som en mangel i FC Københavns spil, det her, at man ikke rigtig har de store udfordringer på kanterne. Man har altså 2 midtbanefolk, som ikke rigtig er de typer, nemlig Røhl og Lønstrup. Og så har man 2 bakker, som bliver stående tilbage, og som heller ikke kommer frem og udfordrer på kanterne. Man kan sige, at de 4 bageste spillere, FCK har, er dygtige forsvarsspillere, men der er vel ikke nogen af dem, som er i øjnefaldende gode igangsættere bagfra. Og det betyder, at Mykland skal videre hente bolden hver gang.
da det så kun mest Europa, der støder med frem, så bliver det ret ensidigt. Og der er det altså også, at FC København kan tilføre noget nyt med folk som Morten Bisgaard og Carsten Fredgaard, som er på bænken. Og så fik du jo et ret, Peter, for nu sætter det sig ned igen. Ja. De 3 spillere, der varmet op. Til gengæld er der 2 andre, der går ud nu. Ja, det er så Morten Bisgaard og Hjalte Nørgaard, der går ud og varmer op nu. Også den unge Jesper Bæk. Og det er altså bare for at holde sig i gang formentlig. Vi kan se her, at de 2 stopper står og spiller bolden rundt her ude på bak. Og så kommer den lange bold, som de vidste. Skal selvfølgelig have frispark her. Det er gået Andreas Johansson. Det var ikke særlig præcist det her. I stedet Johansson, Vovoa over for Bo Svensson. Johansson igen. Her ligger elementer. Zuma og Tordi Jønsson alene med 4-5 svenske forsvarsspillere. Ja, det er meget det lange diagonalskift, der i gang sætter for begge hold. Og det er som om efter det første kvarters tid, så er det Djurgården, der har overtaget mere og mere initiativ. Sjælstrøm. Vovoa er onside, men skal til gengæld ikke nå den. Jeg får altså klistret op af sidelinjen herude, Vovoa hele tiden. Og det kan selvfølgelig også, når vi har været lidt efter Bo Svensson for ikke at komme med frem, så kan det selvfølgelig også have at gøre med, at han har stor respekt for Vovoa. Jeg synes ikke, der er noget galt i, at Bo Svensson prioriterer sit forsvarsmæssige opgave højst. Det er trods alt det, han først og fremmest er med for. Thomas Oba. Og mod Thomas Røhl, den kommer ind bag om forsvaret, men Karlsson kommer i vejen. Også et meget fysisk stærkt hold, det her Djurgården-mandskab. Jeg talte med en svensk kollega i går, som siger, at de har faktisk en ishockeytræner tilknyttet og har trænet, specielt i forberedelserne til sæsonen, træner meget tung styrketræning, vægttræning, nærmest som inspireret af den måde ishockeyhold træner på. Og det betyder altså, at de er enormt fysisk stærke, kropstærke Djurgården-spillerne. Svensson bryder. Man kan sige herfra, der er der 3 muligheder fra stopperpladsen at bygge spillet op. Spille ud på sin bak, få den tilbage, eller ham lade op, spille den op på Mykland eller Peter Nielsen, der møder, eller også spille den diagonalt langt. Og det er der ikke noget galt i, der kun er de 3 muligheder. Men det er tempoet i det. Det er det, der gør den store forskel.
Det her er der for eksempel tempo i, elementer til Kim Källström, der afslutter. Källström på overlæggeren. Det er i hvert fald meget hurtig omstilling. Der fik de en forskrækkelse, FCK'erne. Han har et fremragende spark. Det her, det er sådan en venstreben af Källström. Trykket af og direkte projektil. Han viser altså også i glimt, Källström, at han er kæmpe talent. Det er ikke for ingenting. Han har scoret 8 mål i Allsvenskan. Og han for nylig har fået sin debut på det svenske EM-hold. Her kommer elementer. Rune Petersen har fat. Det er sådan en klassiker, en indadskruet bold, som hvis den bliver snittet er meget svær at bedømme for målmanden. Eller endnu værre, hvis den ikke bliver rørt. Det går nogle gange direkte i mål. Her kan vi se, det her tempo, det rækker altså ikke i bagspil. Og så bliver det spillet op på Midtjylland. Og så opererer den derfra. Og den får de også fat i svenskerne. Det er Andreas Johansson. Han har Vovora med sig. Han kan ikke rigtig finde ham. Så kommer Stefanidis her. Mister de lidt tempo i kontraangrebet. Eller farten. Tore Jönsson. Røhl kommer med på venstre. Zuma søger i position. Så kommer Lønstrup i højre. Tilbyder sig Peter Nielsen. Og der går tempoet af. Desværre. Midtjylland. Godt spillet fra Midtjylland. Her kommer Peter Nielsen. Det er godt. Igen. Sådan en lidt tilfældig mulighed, der opstår. Og så skyder han først. Som vi var inde på allerede i starten. Sådan er international fodbold. Det er en returbold, og den samler man op og sparker på første gang. Det er ikke angrebet som sådan, der er skyld i, at det går på den måde her. Man må lade begge hold, at de er meget indstillet på de hurtige omstillinger, hurtige kontra. Den får Bo Svensson brudt. Tore Jönsson igen kommer fra med Røhl stormende der. Og Lønstrup kommer med op i højre også. Mygland plejer at kunne få den derud. Peter Nielsen i første omgang. Det er Lønstrup, den er godt stukket. Og dansk hjørnespark. Det er altså en fornøjelse med sådan to hold her, som gerne vil spille hurtigt. Og som gerne vil frem af banen. Men vi må så også sige, at der er ikke en kæmpe risiko i den måde at spille på. Ja, det er sjovt nok alligevel. Peter Nielsen. Det er det i hvert fald. Thomas Røhl i luften. Her Zuma. Roba. Får han ellers meget godt arm på, Jonas Roba. Godt spillet. Zuma for afsluttet. Og det er god til Mygland, det her med at sende hurtige og meget præcise afleveringer afsted. På kryds og på tværs ud. Her kommer... Der kan de se, hvor hurtigt de går på den chance, svenskerne får. Hvor han i løb sparker hårdt på overlæggeren. En smuk teknisk detalje. Skifter de retninger og får sat Martin Albrechtsen af. Og Rune Petersen kan ikke gøre andet end at stå og kigge på den. Nu har de fået mod på at sparke udefra. Det betyder lidt, at man har vist trussel fra distancen, fordi FCK ikke bare sådan kan bakke. De er nødt til at gå lidt frem ind med. Lønstrup.
masser af plads til Thomas Røhl i venstre. Det vi ikke kan se på tv-billedet, men kan se, når de sidder her, det er, at Zuma meget ofte truer dybt. Det vil sige, at han strækker det svenske hold ud. Han løber afsted og truer på at få bolden dybt, og det gør plads til, at Jønsson kan gå ned og få bolden. Så Zuma løber faktisk mange meter ude bold, uden at få noget ud af det selv. Det er også noget af det, man vil kunne se på vores taktiske kamera, som altså sidder helt op under taget her i parken. Det ses på vores hjemmeside. Her er det i øvrigt. Det taktiske kamera. Altså mindre end 10 minutter igen til pause af denne her dansk-svenske duel. Store chancer til begge hold. Begge hold har ramt stolperne, eller træværket i hvert fald. Peter Nielsen. Og Zuma skal have frispark. Begået af Karlsson. Marcus Karlsson. Og så altså en af de her dødboldsituationer, som vi har været inde på, er så vigtige. Peter Nielsen, der skal tage sig af det. 5 FCK'er i feltet. Det bliver Thomas Røhl. Det er over Svensson. Vi kan se, at han får det ikke tegnet helt perfekt. Han er nødt til at stoppe sit tilløb. Thomas Røhl finder Lønstrup. Der er masser af plads ude i det rum herude. Nielsen, Zuma, og det bliver for snævert. Det er frispark, det er godt nok. Det kan du også se på Peter Nielsen. Jeg synes, det er okay. Han er en rigtig gentleman på banen, Peter Nielsen. Og har været det gennem hele sin karriere i dansk og tysk fodbold. Tony Jønsson. Henriksson med nummer 5, der bryder en af den yngste på det svenske hold på 19 år. Det var hårfint, den offside. Stefan Rehn til Elmander. Zuma truer dybt igen. Ja, her er han, Zuma. Super Zuma, og så kommer temperamentet lidt i kog her. Den Zuma og Michael Dorsin. Men han ligger altså Zuma konstant og forstyrrer de bagerste svenske forsvarsspillere.
Roba. Så skal Peter Nielsen have den ind i midten. I stedet Sivkovic. Det er meget godt lavet af Zuma. Zuma igen over for Dorsin. Stefan Rehn får den ekspederet videre. Hårdt presset. Han laver simpelthen ikke en eneste fejl, Stefan Rehn. Med nummer 20. Nu er det Boboa. Elementer. Med masser af plads. Og outsides. Så har været en central spiller i den her første halvleg, Stefan Rehn med nummer 20 hos Djurgården. Man kan sige, helt skår ud i pap. Grunden til, at han kan være med som 36-årig, det er, at han står der, hvor bolden er. Her er han, Stefan Rehn. Her var han. Den kommer frem til Thomas Røller. Det bliver der en mulighed ud af. Både Jönsson og Zuma i feltet. Her kommer den! Så tæt på, som det næsten kan være. Det er en stor chance. Meget stor chance. Der får han altså fundet et rum. Røll. Ja, men vi kan se her også, at højrebakken fejlbedømmer lidt. Han timer ikke sit opspring. Hvis han får en opspring, så er det faktisk en meget stor chance at spille ind her. Det er flot kørt ind af Røll. Men angrebet startes ved en tidligt spillet diagonalpasning, som så lidt heldigt går igennem. Ja, men han har altså, det er også noget, det vi har hørt på forhånd om Niklas Rask, højrebacken, som Røll spiller overfor, at han altså har de her placeringsproblemer. Det så de i hvert fald her. Ja, må man sige. Så det kan være en nøgle til anden halvleg, og noget, man kan tale om i FC Københavns omklædningsrum. Altså spille lidt mere på ham. Niklas Rask, som jo er her igen. Nærkamp med Todi Jönsson. Skal vi lige få lukket sammen dernede. Det bliver svensk hjørnespark. Roba tager lidt let på situationen i første fase, og derfor er han nødt til i anden fase at give et hjørnespark. Og her er de altså stærke, svenskerne også. Johan Elmander, Richard Henriksson, midterforsvaret, den lange mand, der kommer med frem. Der er flere folk, der er stærke i luften. Det skal være Rune Petersen. Det bliver det ikke, og han får frispark i stedet for. Vigtigt, at man undgår dumheder nu her. Med godt et minut til pause. Her kommer situationen igen. Richard Henriksson, der laver frispark på Rune Petersen. Hvis vi tager første halvleg set chancemæssigt, så har det været lige. Hvis man tager hjørnespark lige sådan lige, og jeg synes egentlig også spillemæssigt, man har stået lige. Og når det så skal være så lige, så er det set fra FC's side bedre med 0-0, end hvis det har stået 2-2. Det er ikke sikkert, at vi andre synes, når vi ser på det. Men internationalt på hjemmebane, så er det bedre på en uafgjort. Jeg synes, at FCK skal prøve at sætte lidt mere fart i deres bagspil, og så måske først og fremmest tro på, at de chancer, de får, kan sparke i mål. Det skal de, hvis de skal vinde den her kamp. Så er der ingen tvivl om. Her kommer der måske lige en sidste. Det er første halvleg. Nej, vi får det er første omgang. Dorsin. Angriber så Todi Jönsson. Det bliver svensk indkast. Og vi er altså i gang med det sidste minut, så det er det, der er lagt til.
af den slovenske dommer Koš. Og det bliver så sidste mulighed, det her. Den har været ud over sidelinjen. Frisparket fra Stefan Rehn. FC København indkast. Og her går han altså af for første halvleg. Dommer Kosch 0-0 ved pausen efter en livlig, spændende, seværdig første halvleg med Zuma og Todi Jönsson her i nogle af hovedrollerne. Ham her i en anden. Thomas Røhl sparket lige på overliggeren, og så kommer Zuma i anden omgang og får fuldt op og får helt mirakuløst sparket den her over. Kæmpe mulighed efter et kvarter, og så kom Kim Källström altså lidt senere i kampen med sparket her på overliggeren. De to store muligheder. Her kommer FC Københavns her mod slutningen, men altså 0-0 i Parken. Vi skal have TV-avis nu i pausen. Vi er selvfølgelig tilbage her om et kvarter med anden halvleg. Tilbage i Parken. Lad os lige tage et kig på højdepunkterne eller chancerne i første halvleg. Thomas Røhl skud på overliggeren, og så Zuma, der brænder. Peter, hvordan kan han overhovedet brænde sådan en? Ja, det er jo set mange gange før, men altså det er godt nok en stor chance. Det må vi sige. Altså, han når ind til den, det er flot, men den skal i mål. Og så var det altså Kim Källström efter en halv time brændte overliggeren, og det reagerer Rune Petersen sådan her på. Og så chancen med 3 minutter igen af første halvleg, hvor Todi Jönsson er lige ved at komme først på et lille fladt indlæg fra Thomas Røhl, der var krøbet bagom den svenske højreback Niklas Rask. Og det er altså det spil, som vi meget gerne skulle se noget mere af. Det her med at komme bagom de svenske bakker. Det er i hvert fald en af opskrifterne på at få scoret og vundet den her fodboldkamp. Jeg synes, begge hold har prøvet at bringe bolden hurtigere afsted, være hurtige i overgangene. Måske lidt for hurtige i nogle tilfælde, men jeg synes, det er vigtigt for FCK at prøve i bagerste kæde at spille noget hurtigere, end man har gjort i perioden første halvleg, når de har bolden. Men vi må sige til Djurgårdens store kredit, at det vi havde hørt om, at de var nærmest vaklende usikre i bagkæden, specielt omkring de to backs, det har vist sig ikke helt at holde stik. De virker faktisk meget godt forberedt på FC København. Hvis altså lige vi ser bort fra situationen, hvor Thomas Røhl kom bagom Niklas Rask, så virker det velforberedt. Ja, og det er jo ikke et spørgsmål, endda måske vi kan sige, at de er velforberedt. Han timer simpelthen sit opspring eller mangel på sig forkert. Og det er situationen her, hvor altså Røhl kom bagom Niklas Rask, og Todi Jönsson var lige ved at komme forrest. Vi er klar med assistenttræner Carsten V. Jensen med på linjen. Carsten V. Jensen, hvad har I talt om i pausen? Faktisk ud og fortsætte det arbejde, som vi har indledt i første halvleg. Er der nogle udskiftninger på vej? Ikke som det ser ud lige nu, nej. Hvad skal I især fokusere på anden halvleg? Det var det samme som første? Ja, som jeg sagde, altså fokusere på at komme videre derfra, og vi starter i første halvleg. Det har været en meget intens kamp, og det vil det vare et stykke tid endnu, og så forhåbentlig får vi betalt tilbage inden for de sidste 20 minutter af kampen. Hvis det skulle forblive målløst derinde, altså 0-0, er det noget, I er tilfredse med? Jamen, kampen bliver afgjort over 2 kampe, så på en måde, ja. Held og lykke med det. Ja, altså ikke den store utilfredshed, hvis det skulle blive 0-0 fra Carsten V. Jensens side efter denne her kamp. Men ellers, det han lægger vægt på, og det er også det, vi talte om i indledningen, tålmodighed, er jo lidt af et nøgleord. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Man skal ikke blotte sig endnu. Og det synes jeg absolut heller ikke nogen af holdene gør. Der er absolut grænser for, hvor meget nogle af de 4 bagerste glider med. Og det kendetegner også det internationale fodbold, det her. Nej, vi skal ikke ret mange uger tilbage for at finde en periode, hvor FC København var inde i en stime med at score og afgøre kampe inden for de aller sidste minutter. Og det er jo altså den stime, der godt må starte lidt igen i aften. Og vi er i gang med de sidste 45 minutter i Parken. Ingen udskiftninger, som nævnt. Thomas Roba frem mod Zuma.
plus i en sæson. Andreas Isaksson her, Djurgårdens målmand, blev købt som kun 18-årig til Juventus tilbage i 99-sæsonen. Han er altså nu tilbage i svensk fodbold. Det var lige en postgang for tidligt, han kom til Italien. Her kommer Stefanidis. Så skal de passe på derinde. Ja, Urmas Roba. Stefan Rehn. Samuel Vovoa får hættet af det der. Målspark igen hos Rune Petersen. Vi var inde på i slutningen af første halvleg, hvordan Stefan Rehn med nummer 20, veteranen hos Djurgården, har været lidt af en nøglespiller. Og det er også et helt central del af FC Københavns spil, som ganske lykkes her i anden halvleg. Altså få mindske den indflydelse, Stefan Rehn og Kim Källström har på Djurgårdens spil. De binder det godt sammen. Tore Jönsson ved at komme igennem. Her kommer han med afslutning. Han har også lidt fat i trøjen på Henriksson. Ja, det er meget energi for begge parter. Det kendetegner sådan en situation. Albrechtsen sparker væk. Dorsin op mod Stefanidis. Albrechtsen kommer først. Sivkovic, som havde nogle gode indgreb defensivt i første halvleg. Källström igen som igangsætter frem mod Elmander. Og et godt indgreb. Og Bo Svensson. Lønstrup til Tore Jönsson. Skal det åbne venstre siden også. Roba kommer listende frem uden for billedet. Holder den i højre. Der kommer Urmas Roba. Og det bliver hjørnespark. Altså, der er trods alt en tendens til, at ikke mindst Roba kommer lidt mere frem over kanten, end vi så ham i første halvleg. Og i anden fase, hvor bolden dumper ned til ham her, der er det vigtigt med støtte for de forreste. Og igen kommer Sivkovic med op fra midterforsvaret. Thomas Røhl står derinde. Tore Jönsson. Stefanidis. Så går over, og er det faktisk lige pludselig Suna, der står nede som højre bak nærmest. Dorsin og Martin Albrechtsen får skærmet godt af. Det er faktisk hjørnespark. Det var godt, han ikke så det. Bo Svenssons rigtig god indgreb fra lidt siden over for Johan Elmander. Det er god timing, det her. Og så er der uden for billedet igen en masse folk, der varmer op. Fra FC København, Carsten Fredgaard, Peter Møller, Jørgen Pettersson. Og også 3 fra Djurgården. God stikning til Zuma. Thomas Røhl. Så er han faktisk plads. Han afslutter Thomas Røhl. Og den afslutning behøver vi ikke kommentere nærmere, men i hvert fald gode takter i det her angreb. Hurtigt spil.
Men igen kan vi se, altså det er en flot teknisk detalje, Zuma laver der. Det er jo det, der gør, at det blandt andet er ved at gå til fodbold. Men igen kan vi se, at første fase i angrebet, det er faktisk spark direkte op i bagrummet. Og så derfra, så bygger man op. Eller kører videre, vil jeg nærmere sige. Albrechtsen står så lidt her på Elmander, og han skal sparke væk. Jeg tror, han skal ind og have noget behandling, Albrechtsen. Ja, her kommer den. Han sparker simpelthen ind på foden af Elmander med sit venstre ben. Ser ud til at være klar igen, Albrechtsen, selvom han småhumper lidt. Og i hvert fald spiller, som de har meget svært ved at undvære. Thomas Røhl, Todi. Det var der straffespark. Og der bliver Mykland lige sat helt, og så kommer Albrechtsen igen. Situationen af Todi Jønsson. Flot spillet op der. Roba i venstre side og åbner her. Det er godt set. Og Lønstrup til Omas Roba. Og altså herinde. Det er flot. Det er meget flot det her. Meget flot indlæg, og det vi skal lægge mærke til, det er, at Roba løber op i rum, som vi har været inde på tidligere. Kommer med fart, udnytter den fart, der er i bolden, og slår den helt over mod bagerste stolpe. Lidt skidt tegnet forsvarsspil, men stor chance til Zuma igen. Og her ser vi den. Løber i rum, spiller ind på anden døgn. Jeg kunne godt undre Mads Roba og være involveret i et mål, som han var lige ved at blive det her. Han har haft en, synes jeg, en svær start i FC København, hvor han spillede lidt krampagtigt og ikke altid skilte sig så godt af med bolden. Mads Roba her. Men det er helt klart i bedring. Det får han også vist i glimt her i aften. Der er nogle offensive kvaliteter, som ikke er til at tage fejl af. Frispark begået mod Samuel Boboa, som godt vil have Bo Svensson udstyret med et gult kort. Han har i hvert fald også godt fat om armen på ham. Og nu skal der altså holdes på hat og briller og løse genstande i FC København. Feltet. Specielt Elmander og Henriksson er livsfarlige på de her indlæg. Også Sjælstrøm. Her kommer den helt ind til Rune Petersen. Formodning om en mand som Peter Møller faktisk kunne være en meget sjov mand at sætte ind i sådan en kamp her. Ikke fordi han er verdens hurtigste spiller, men de kommer jo på kanterne og kommer til indlæg i denne her fase i hvert fald. Jo, og så har Peter Møller, han har jo naturligt nok en tro på, at han er succesfuld som indhopper. Det ved Peter Møller, og det ved de andre på holdet, og jeg tror også, svenskerne er underrettet om det. 10 minutter spillet af anden halvleg. Peter Nielsen med hjørnespark. 5 FCK'er i feltet. Bo Svensson. Det er Zuma. Det bliver nyt hjørnespark. Flyttet over i modsat side. Fået et slutresultat fra en af de andre danske Europacup-kampe i aften, FC Midtjylland
har vundet 1-0 over Vartex. Andreas Johansson, som i gang sætter Samuel Boboa heroppe i et ledigt rum, lige præcis der, hvor han prøver at slå den op. Og Zuma er tilbage som næst bageste spiller på FC Københavns hold. Det viser nøjagtigt, at hjørnespark nogle gange kan være den allerbedste kontramulighed. Det er sjældent modstandere har så mange folk fremme, som de har ved hjørnet. Hjørnespark. Igen er det altså specielt Henriksson. Man skal passe på Elmander også. I øjeblikket så er det altså FC Københavns tilskuere, man kan høre mest af. Parken har ellers været overdøvet en stor del af kampen af svenskerne her. Mykland. Og så falder kampens første advarsel til nummer 14 her, Barbis Stefanidis. Han kommer helt klart for sent mod Urmas Roba, og den er god nok. Og en kamp, der ellers har været på alle måder fair spillet. Og godt ledet i øvrigt af dommeren Kosh. Isaksson kommer op. Han er udset til at skal være fremtidens første målmand på det svenske landshold. Isaksson. Og den mand, der står lige foran ham i hierarkiet til den plads, det er jo FC Københavns Markus Kielstedt, som er skadet i en finger. Peter Nielsen. Mykland åbner til Urmas Roba. Det er meget godt broderet FC København angreb det her. Og det er som om i den her fase, at specielt Erik Mykland er begyndt at sætte sit præg lidt mere på tingene. Han løber mange meter, men vigtigst af alt, han flytter bolden fornuftigt og hurtigt rundt. Og der er han en fantastisk spilstation at have centralt. Nyt FC København hjørnespark. Ikke meget fart i det. Det betyder så også, at bolden, som vi kan se, ikke kommer langt væk. Og derfor kan FCK fastholde angrebet. Og igen godt spillet af Mykland til Lønstrup dengang. Han har et fantastisk blik for det her, Mykland. Fordelt spillet rundt hele tiden. Lynhurtigt. Han har kun scoret en enkelt kamp i sine små 30 kampe for FC København. Jeg kan sige, at spillet har formet sig sådan for begge hold, at de to i øjnefaldende spillere, det er Rein og Mykland. Og det, de ligger jo som på et stykke leverpostej der bagerst på midtbanen, hvor man for 20 år siden snakker om tieren, den offensive midtbanespil, der er playmaker. Han er flyttet ned på den bagerste midtbane, og derfor er de så centrale i spillet, som vi har set dem i dag. Samtidig med billederne her. Torle Jørgensons gode brysttæmning her. Så får vi tilskuertallet 18.152 her i parken i aften.
Henriksson. Kikser. Zuma til Todi Jönsson. Mulighed her. Stenhård afslutning fra Todi Jönsson. Hurtig reaktion fra Andreas Isaksson. Vi er ved at være op på 5-2 i chancestatistikken til FC København. Og samtidig ude for billedet, så er vi ved at skal have kampens første udskiftning, og Peter Møller er på vej på banen for FC København. Og det samme er Lolo Tjanko, kantspiller hos Djurgården. Det kommer her af udskiftningerne. Her står Peter Møller. Her kan vi se den chance fra før. En lidt tilfældig bold, der bliver samlet op. Og Zuma spiller bolden, så Jonsson i fuld løb kan sparke til den første gang. Igen den hurtige omstilling, hvor man bruger farten fornuftigt i både mand og bold. Svenskerne har udskiftet højre kantspilleren Stefanidis med nummer 21, Lolo Tjanko. Og han er nøjagtig samme type spiller. Han kommer også til at ligge fræse offensivt ude på højre kant. Og her kommer FC Københavns udskiftning, altså Todi Jönsson ud og ind med Peter Møller. Og lad os så få et matchvindermål igen, Peter Møller, som han har gjort det tidligere på sæsonen. Tjanko første gang med på røring. Han scorede faktisk så sent som i søndags. 21'eren Tjanko her fra Djurgården mod Helsingborg. Og Helsingborg. Ud af kommunen fra Christian Landstrup. Og mod Peter Møller, men det er 2 mod 4. Det er FC Københavns alligevel. Zuma. Møller er med. Johansson, Tjanko. Snorks over her. Zuma. Der har ikke været helt den afgørende faktor i den her kamp, som man kunne have håbet på. Men det kan han selvfølgelig nå endnu. Zuma. Ja, vi kan også godt, nu vi ved, at han er været ude for i et par kampe, så kan vi godt se, at han mangler lidt timing. Det er bagklogskabens ulideligt. Det er jo dog en forklaring i hvert fald. Og Sivkovic var ikke helt med på den i første omgang, og det er altså sådan nogle fejl, man skal passe vanvittigt meget på, men der er fløjtet. Ja. Det er så en dommerfejl, han kommer til at fløjte for den. Ja, det er fuldstændig forkert det her. Fuldkommen tåbeligt. Han fløjter for et Djurgården frispark og giver en FC København advarsel. Men med det kendskab, jeg har til slovensk, der står han så også og siger, at jeg ved det godt. Han er klar over, at den skulle han ikke lige have fløjtet der. Og han brokker sig jo elementer her. Det er han altså også i sin gode ret til. Advarsel til Boris Sivkovic. Kampens anden. Men der var de altså en lille smule heldige FC Københavnerne her. En klar chance taget fra Djurgården. Og dommer Kosh.
deres ryg. Det er lige spids nok. Så småt midtvejs i første halvleg, så begynder vi altså at træde ind i en fase af kampen, hvor man skal begynde at overveje, hvad man synes om udgangspunktet 0-0. Jeg tror ikke, vi skal forvente, heller ikke efter at have hørt Carsten V. Jensen i pausen, at FC København vil sætte alt på et bræt. Nej, men begge hold vil gøre, som de har gjort indtil nu i kampen. De vil satse hårdt på de bolde, der spilles op på øverste tredjedel af banen. Men det er ikke givet, de vil satse med mange folk fremme. Det ser altså ikke særlig godt ud, det der sker her. Det er Boris Sivkovic, der er nede og får behandling i øjeblikket efter et sammenstød med Andreas Johansson. Han kommer her. Han slår sig Sivkovic. Igen her. Han får altså en albue lige op på hagen. Albuen fra Johansson. Og det var ikke noget, dommer Kors så. Ja, så begynde med Djurgården-tilhængerne. Og han er klar igen. Sivkovic. Heldigvis for det. Turkamp om 14 dage på Olympiastadion i Stockholm. Og så er der jo 2 runder tilbage her i efteråret af UEFA-cupen. Inden man spiller videre i februar måned med 8-delsfinaler. Finale i maj måned i Sevilla. Sivkovic i luften. Så lagde godt ud FC København i anden halvleg med hurtigt spil, tempofyldt, og det er som om det er gået lidt i sig selv igen. Mykland. Det bliver givet og taget, men det bliver Zuma, der ender med at lave frisparket. Mønstret er lidt det samme, at FCK spiller bolden rundt, så lander den ind i Mykland. Og i de situationer, han er presset, spiller han den ud på bak. Så næsten hver gang spiller den lige frem af linjen ned i rum til Zuma, der løber efter. Og nogle gange får man noget ud af det på returbolde, men mindst hver anden gang piller svenskerne. Zuma, han går rundt og virker, som om han er ved at være rigtig godt frustreret over tingene ikke rigtig lykkes. Her kan man vist ikke sige noget til, der er frispark. Det er ikke det store. 2 hænder i ryggen på Boboa. Skal det passe på her. Rune Petersen. Peter Nielsen tilbyder sig. Så er der mulighed for indlæg. Får den tilbage igen. Og de fastholder FCK. Lønstrup.
Røhl. Thomas Røhl, det er godt hovedstød. Nyt, godt angreb. Godt mønster. Afsluttet af Thomas Røhl. Det er jo faktisk den recept, de har haft mest succes med. Nu ser vi, det kommer indlæg, og det, der så er farligt, det er, at Røhl kommer ubemærket bagfra. Det har en rigtig god retning, det hovedstød der. FCK har haft klart størst succes indtil nu med de angreb, de har ført igennem over fløjene. Og vinket for offside, så her kommer fløjten også fra den slovenske dommer. Formentlig med lidt tillægstid af denne her stadigvæk seværdige UEFA Cup-kamp. Svensk frispark. Og de begynder at hisse sig noget op på hinanden. Det bliver dansk advarsel til Peter Nielsen. Nu begynder temperamenterne altså at stige. Og det er det her, han får det for, Peter Nielsen. Det er også noget hensynsløst. Det er klart, alle 22 dernede vil jo frygtelig gerne vinde, og presse kunne vi også se på udtalelserne inden kampen, ikke mindst fra den svenske træner. Presset er jo størst på FC København. Så selvom man siger, at 0-0 er udmærket resultat, så ved de 11 hvide godt, at 1-0 det er bedre. Ja, det vil selvfølgelig være et ubehageligt udgangspunkt at skulle tage til Stockholm med 0-0. Jo, men ikke en umulig opgave, men altså klart, frustrationen kommer lidt frem, fordi man meget gerne vil vinde. Det synes jeg er positivt. Og det er selvfølgelig bedst at kunne styre sine frustrationer. Svenskerne pynser på en ny udskiftning, næste gang de får mulighed for det. Lønstrup bryder. Og må de ikke miste den igen her. Det gør de lige præcis. Sjælstrøm. Zuma bryder tilbage. Peter Møller. Nu lader han sig også rive lidt ned, dommeren, synes jeg. Men okay, han bliver fældet, Peter Møller. Ny advarsel. Peter Nielsen. Afslutning måske. Og så får vi et nyt dansk frispark, og det var ret vigtigt, at blev fløjtet der, for han havde ellers masser af plads at løbe på. Lolo Tjanko. Element, der laver frispark på Christian Lønstrup, og så kommer den svenske udskiftning. Men frisparken er ikke bare et tegn på, at man gerne vil vinde kampen, som vi var inde på før. Det er også et tegn på, at organisationen er lidt væk i nogle situationer, og trætheden begynder at melde sig. Svenskerne har skiftet ud. Her kommer den nye mand, Babuba. Ja, det kunne egentlig være sjovt at vide, hvad hedder han hele vejen igen. Det skal vi ikke komme nærmere ind på, men han hedder noget meget langt. Men i hvert fald, Babuba er kommet ind og erstatte Andreas Johansson på den svenske centrale offensiv midtbane. Kikser han fuldstændig Jonas Roba. Sivkovic tilbage til Rune Petersen.
lige skal samle op på den svenske advarsel for lidt siden for frispark på Peter Møller, så tror jeg, at det var nummer 12, Markus Karlsson, der fik den anfører. Elmander. Volochanko i højre side. Bapuba her. Den bliver ikke præcis nok. Og denne her, det er typisk Erik Mykland. Afleveringen, der kommer her. Han har selvfølgelig for længst orienteret sig om, at Thomas Røhl er fri, og så sparker han første gang. Og Thomas Røhl sparker på mål. Det er okay, at Røhl han får afsluttet her, fordi det er en advarsel om, at hvis ikke det svenske forsvar går lidt frem og møder ham, så sparker han den ind næste gang måske. Og det, at de er nødt til at gå frem, giver måske den mulighed i slutfasen til en af de andre angriber, der kan stikkes indenom. Mykland igen. Åbner det hele. Og til Christian Lønstrup. Zuma snitter videre. Elmander med plads. Han søger selv afslutning, Johan Elmander. Heldigvis med mindre held. Han har altså scoret 3 mål i de 3 kampe, han har spillet for Djurgården. Elmander. Han er udlejet i 10 måneder fra Feyenoord. Det vi kunne se her er måske, at det der faktisk godt løb af den anden angriber, der trækker hele forsvaret med. Europa, han ryger faktisk med ind på midten. Og så laver den spiller, der har bolden, det rigtige valg ved at drible selv, i stedet for at prøve at spille den. Mykland. Og Lønstrup. Og han mangler en ude på højre kanten. Det var det, han selv skulle have lægget. Zuma. Dansk frispark. Det er som om det måske trækker op til et mål herinde i parken. I hvert fald en helt afgørende fase. Vi er på vej ind i de sidste 10 minutter. Og bare et lille bitte mål. Det kunne være rart. Det kan være, det kommer her. Andreas Isaksson er ikke rigtig truet. Karlsson tilbage til netop Isaksson. Og han har flaget op linjedommeren. Offsides. Når de spiller i Allsvenskan, Djurgården, så er det meget, meget sjældent, at de må forlade banen uden at have scoret. Lønstrup. Zuma. Peter Møller står offsides. Giftige de her stikninger. Og til Elmander presser han Rune Petersen. Super slow på Lønstrup. En Lønstrup-tæmning.
Møgland kommer forrest igen. Og altså en energisk arbejdsindsats, så skal vi pege på en FC Københavns bedste spiller, så går min stemme til ham. Ja, han har i hvert fald været den, der... Jeg vil tit på, han er den, der har haft bolden mest, der har været mest i øjnefaldene. Men det hænger lidt sammen med, han er en dygtig spiller, men det hænger også sammen med, at han er lidt udpresset i den position, han ligger på. Nu har de plads herude. Det er Tjanko, den nye mand, Lulu Tjanko, må ikke komme til afslutning. Der kommer Ole Petersen heldigvis for det, så taber han lige et skridt, og den render fra ham. Og tør selvfølgelig slet ikke tænke på, hvis svenskerne skulle få scoret nu. Det vil være et rigtig møg udgangspunkt. Alligevel synes jeg godt, vi kan konkludere på de minutter, der er spillet, at alt kan ske i slutfasen her. Men jeg vil også tillade mig at sige, uanset om et af holdene scorer, kan alt ske i den anden kamp også. Det er utroligt lige. Tjanko igen. Zuma piller den fra ham. Møgland. Så kan han godt tage nogle meter selv, Møgland. Nej. Måske skulle vi sige, at det er mere åbent, end det er lige, fordi FC København har nok haft bolden mest. Hvad vi også forventede på forhånd. Og det er åbent. Peter Møller får ikke rigtig lov til det der. Møller smider bolden efter dommeren i frustration. Han har stik til også, Peter Møller. Ja, hvis det havde været en MC-linjevogter, så kunne han godt have været. Og lige at se den her, det er så godt, den ikke rammer ham, fordi så er det farvel og tak til Peter Møller for i aften. Det er i princippet ligegyldigt, om den rammer eller ej. Det stilles på lige med at slå. Ja, det er det, der afgør, at han opdager det. Ja. Men det er det, jeg siger, hvis der er en MC-linjevogter, der vil se det. Og Kuba. Herinde ligger Boboa. Og nu er Tjanko. Den har været ude over baglinjen. Jeg tror også, Møller skal passe lidt på sine albuer i øjeblikket. Stefan Rehn til Elmander. Og der er ikke sådan rigtig for alvor styr på organisationen hos FC København lige nu. Det er en sjov kamp, netop fordi, som vi har været inde på, det er så åbent, som det overhovedet kan være. Så må han sparke ud og skal instruere Møgland. Og han skal ud og have en lille snak med sin norske midtbanegeneral. Zuma jagter sammen med Henriksson og får et hjørnespark ud af det. Og vi kan håbe på en lille bitte smule held. Bo Svensson kommer op. Peter Møller i feltet også. Thomas Røhl i feltet. I stedet bliver det Zuma. Jeg er godt til at se, hvad der skete. Men i hvert fald Henriksson, der lige var nede og øve sig. Han er oppe igen. Taget hul på de sidste 5 minutter. Peter Møller. Det er farligt det her. Stadigvæk. De står nærmest i kø for at afslutte. Og tæt på 22 mand. Inde i det lille felt hos Djurgården. Og så skal de passe på bag til på kontraangreb. Johan Elmander, han er lynhurtig. Møgland vil gerne have den ekspederet op, fremad, hurtigt med den. Bo Svensson. Igen til Møgland. Alt går igennem med Møgland i øjeblikket.
svenske tilskuere virker meget tilfredse, og det kan jeg godt forstå, fordi Djurgården har faktisk spillet en god kamp. Men jeg synes ikke, at FCK har givet chancer væk. De muligheder, svenskerne har haft, har først og fremmest været på langspark. Og FCK's forsvar ikke blevet spillet ud af den. Til gengæld vil FCK med nogen berettigelse kunne sige, at de har ikke været skarpe nok i chancerne. Og så er vi tilbage til alfa og omega i alt fodbold. Lad være med at give chancer væk og udnytte dem, man har. Peter Møller jagter alt oppe i det svenske forsvar. Peter Møller er en god spiller at kunne sætte på banen. Ikke bare fordi han er farlig, men han bringer noget energi ind i spillet og noget vilje. Og nogle gange kan vi synes, at det går sådan lige til stregen. Måske lidt over. Men altså, der er noget vildskab i spillet. Og så er der en arbejdsindsats, som man altid kan være stensikker på. Og et engagement. Her er han, Peter Møller. Mykland igen til Møller. Lønstrup overtager. Skulle han nok have haft et frispark, Lønstrup. Og som om dommeren lige ventede for at se, om der blev en fordel ud af det. Og så fortrød han alligevel. Europa. Møller står og kalder på den. De har meget svært ved at komme igennem. Svenskerne er altså trukket en anelse bagud nu her med midtbanen. Peter Møller. Rejlestans. Bo Svensson. Gen ind til Møller. Thomas Røhl med plads. Så skal der afsluttes. Her er Zuma. Vi kan vel sige, at det system svenskerne, de der går meget om systemer, det de kalder 4-3-3, det vildeste vi kan kalde lige nu, det er vel 4-5, og så ikke rigtig nogen, og så en helt fremme. 4-5,5 og så en halv, det er omkring. Og det er der ikke noget at sige til, at de skal køre den her hjem på 0-0 nu. Det er opgaven. Det her er altså lige ved at lykkes for Zuma, og det er rigtig flot, hvis det lykkes. Tæmning med brystet, og så en lynhurtig afslutning med venstre ben. Peter Møller. Han har overtændt Peter Møller. Det der, det er også noget forfærdeligt svineri. Som uheldigvis for ham lige blev fanget på et kamera. Og det må vi jo så sige, som professionel fodboldspiller på det her niveau, så må man regne med, at alt bliver fanget på kamera. Ja, lige præcis. Vi er tæt på at runde de 90 minutter, og skal jo så småt til at indstille os, selvom det ikke er slut endnu, på at udgangspunktet før returkampen i Stockholm bliver 0-0. Jeg vil se, der er lagt 3 minutter oven i de sidste 45 her, og det er altså, hvad der resterer. Zuma på frispark. Så har vi en klassiker, en dødboldsituation efter 90 minutter. Og det ser ud til, at FCK bringer hele garden frem. Og Peter Møller diskuterer videre derinde med Michael Dorsin i øjeblikket. Og nu kommer det nemlig frem alle sammen. Der er kun lige Urmas Roba og Martin Albrechtsen, der bliver tilbage på halvdistancen. Og ellers et fuldt FCK-hold fremme. Det bliver Peter Nielsen, der skal tage sig af det. Mykland trækker ind i banen, og resten ligger inde i feltet. Han prøver lige på. Stenhårdt fra Peter Nielsen. Jeg prøver lige at nyde billederne her. Der gives og tages derinde. Og så Werner Hjørnesbakke taget om, dommeren. De tager os. Og Møller slår os videre derinde. Og gerne snart er lidt held med det. Nu skal der selvfølgelig passes på svensk kontra. Sin, der fører med frem. Skulle specielt passe på i højre side, hvor Boa kommer stormende.
kommer Albrechtsens hurtighed til sin ret. En næsten hvilken som helst anden forsvarsspiller deroppe løbet over Gennady. Der er altså gang i sagerne lige til lukketid i den her kamp. Det er et utroligt tempo, stadigvæk. De har spillet i snart 92 minutter. Det betyder, at vi går ind i det sidste tillægsminut nu. Stefan Rehn, Zuma kommer forrest. Og så er det nu, man skal håbe på et dansk lykketræf. Albrechtsen. Urmas Roba. Den er svær at arbejde med for Mykland. Og det her, det må selvfølgelig ikke ske. Og tage bolden midt på banen i opspil. Elmander afslutter. Jeg synes, Djurgården har vist sig som præcis lige så talentfuld og potentielt godt mandskab, som bulletinerne gik på forhånd. Men jeg synes faktisk også, at FCK har spillet en kamp, de godt kan være bekendt. Bortset fra, at de ikke har været skarpe i afslutningen. Ja, hvis man lige tager i betragtning, de altså har 6 mand på det her Djurgården-hold på 21 år eller yngre. Hvad kan det så ikke blive til? Ja, jeg vil sige, at det kan blive til mange spillere, der bliver solgt til udlandet. Ja, lige præcis. Det er selvfølgelig det, man kan risikere. Men her er det altså slut i Parken på denne torsdag aften. Første opgør i første runde af UEFA-cupen mellem FC København og Djurgården. Nu har gjort 0-0. Det er ikke noget ønskeudgangspunkt. Lad os bare blive enige om det fra FC København. Men det er heller ikke, som vi også har været inde på, det er heller ikke nogen umulig opgave. Nej, hvis de står rigtigt og kan spille lidt mere på kontra, så er det ikke en umulig opgave. Men en kamp, hvor de rutinerede spillere, trods alt, selvom der er mange unge på banen, blev meget afgørende. Stefan Rehn vel nok den bedste på Djurgårdens hold. Erik Mykland måske den bedste hos FC København. Og her lige en gentagelse af nogle af de chancer her fra første halvleg. Her den 3 minutter før tid, som Tode Jønsson var lige ved at sparke ind. Og her kommer vi så til anden halvleg. Urmas Robas indlæg, som Sibusiso Zuma dykker ned i, og FC København vinder, hvis vi skal tale om en chancestatistik med en 5-6-2, må vi nok sige. Peter Møller vinder i svinestreger. Her kommer 2 af dem overfor en modspiller og overfor dommeren. Men skidt nu med det. Men det var i hvert fald en underholdende, en festlig kamp. Jamen, jeg synes, der bliver givet at tage til sidste minut på både den ene og den anden måde, kan vi se her. Og det eneste, vi mangler i den her kamp, det er målene. Hvis det havde været italiensk fodbold, så har de sagt, at det var ganske god oplevelsesværdi at se den her kamp. Men vi må også være så kritiske at sige, at chancerne er så store for FCK's vedkommende, at de skal sparke dem ind i en international kamp. Det ved de godt selv. Og man kan selvfølgelig også sige sort på hvidt og fuldstændig firkantet. Altså en hjemmekamp i UEFA-cupen mod et svensk hold fra alle svenskerne. Jamen, man skal vinde hjemmekampen, det skal man. Ja, sådan er det så meget, og der er ikke andet at gøre, at de må gå ud og vinde den på udebane. Og det er altså om 14 dage, at den opgave venter på Stockholm. I Stockholm. Ring. Ja, så vidt så godt. Så tror jeg, at vi står klar med et interview med vores medarbejder Anders Sigdal. Det har vi ikke endnu, men vi kan konstatere, at det har været en aften, hvor Brøndby jo tabte 1-4 i Sofia til Levski, og FC Midtjylland vandt hjemme 1-0 over Vartex fra Kroatien på et mål i aller sidste minut af Mogens Laursen. Om et øjeblik, så har vi Sportnyt. Jeg tror, vi skal til at runde af, og i Sportnyt, der får vi i hvert fald interviews, går jeg ud fra, med 1 eller 2 af spillerne. Men vi skal til at runde af for en bevæget fodboldaften, hvor FCK havde regnet med at vinde. Nu skal de til Stockholm på en meget vanskelig opgave. Om et øjeblik er vi tilbage med Sportnyt.